Halløjsa alle sammen, det er Share Gaming her, og i dag så skal vi spille noget Minecraft. Jamen, det er nok fint. Yes, jamen så lad os bare skaffe sådan noget træ for helvede. Så det gør nok, ja. Yes, vi skal nok lige have lavet sådan en økse. Så går det lidt hurtigere. Nej, jeg vil sgu hellere skaffe noget træ eller noget sten først. Yeah, down we go. Det er faktisk bare daglig rutine for shocking. Okay. What the fuck? Nå, så har vi da imens noget kul også. Det er godt nok. Jeg kan bare ikke se en skid her. Kan man ikke skrue lidt op på brightness? Monstro. Den er allerede skruet helt op. What the fuck? Ja. Så det tyrer jo hvor det her. Vi har allerede kul og træ og jord og sten. Lort. Fuck, der er meget kul, men jeg magter det ikke. Yes. Og der er også iron. Fuck, hvor lækkert. Ej, vi kan skrue op igen og tage den der, som vi allerede var i gang med. Skal vi fandme af, hvad sådan noget iron, altså, okay. Det er bare lækkert jo, altså, for helvede. Så vi er allerede klar til at mine noget diamond, hvis det skal nok først lige have et hus, altså. Fuck det ikke. Nej, vi skal først lige have nogle, bare sådan nogle pinde, jo. Sådan der. Bum, økse. Yes. Let's cut that shit down. Jeg tænker, vi bliver sgu nødt til at finde os en ø. Det er altså sjovt. Ikke sådan et hus på en lille ø. Er det jo, tror. Der er vist noget shitty fucker herovre. Det er i hvert fald en meget lækker biome. Kan man sgu ikke sige noget til. Og sådan noget sugarcane. Men vi skal... Ej, der er en ko. Vi skal have noget mad. Fed ko alligevel.
fanden blev den af? Giv en lyd. Nå, okay. Åh, der er flere folk. Hvad fanden gemmer du dig, din satan? Det er jo pisse smart der, men så... Det var en til. Der. Match! Die, motherfucker. Jamen, så har vi også lidt bad i, det er lækkert. Yep. Vi skal have rigtig godt med træ. Vi skal have også et lækkert hus med masser af plads. På... Ja. Hvad vi nu ellers skal finde på, ikke? Nå, men jeg synes, det kører ganske fint for os lige her, men der er som sagt heller ikke rigtig noget, vi kan gøre galt. Ja. Og nu har vi snart en stack. Jeg tager lige det sidste her, så kan vi gå i gang med at bygge. Vi skulle lige have en ekstra, hva'? Skulle lige. Jamen, ellers er der jo slet ikke nok, jo. Det kender vi alle sammen jo godt. Ja, så har vi også den seng. Dejligt. Wow. Skal vi bygge noget heroppe i det her? Hvad fanden var det? Kul? Nej. Gravel. Der er kul. Og der er en gris. Nej. I don't always got XP, but when I do, I got it from mining coal. And small pigs. Ej, det var jeres skyld. 100. Ej, stop. Skal masser af mad. I kan ikke stoppe mig så. Lad hellere være med det. Nu skal I dø. Det bliver den bedste begyndelse sådan her for nylig, fordi det er kræfterne lang tid siden mappet har været så venlig mod mig. Får jeg mig kul, mad helt gratis. Og uld, ja, også uld. Dejligt jo. Det jeg hader ved at mine kul, det er, at der er altid så fucking meget af det. Så man magter næsten ikke at mine det. Åh, det var ikke så meget. Meget kød har vi. Vi er rigeligt, men
Nok er bare aldrig nok. Nå, vi må vist hellere se at få bygget os et hus. Og det tænker jeg, vi skal gøre her omkring. Som er her. Okay, så der, der, dobbelt dør, ellers er det slet ikke noget ved det. Okay, det er faktisk et virkelig dårligt sted. Vi prøver et andet sted. Og så lakker vi os den der krigsted. Og alt andet, der kommer i vores vej. Der. Yes. Du skal også det. Så bygger vi os et hus. Fucking creeper, mand. Skal der nogen tæsk eller hvad? Fuck dig. Yeah. Og for jer der ikke ved det, så er jeg pro-killer. Virkelig pro-killer. Jeg er blevet uddannet til det. Så der var nogen der skulle være det, så tænkte jeg, hvorfor ikke give mig her til? Så ja. Ja, det bliver et meget fint hus. Så har vi noget sand derinde, kan jeg se. Så har vi også det glas. Dejligt. Ja. Det. Det bliver altså ikke det pæneste hus ever, kan man sige, men jo, vi skal jo også bare bo i det, ikke? Ah, fuck! Dårlig creep. Ej, for helvede. Jamen så... Yep. Så har vi et skelet af vores hus. Det ser meget godt ud indtil videre, så lad os bare komme igen. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4. Yep. Så har vi også en dør, det er godt. Dejligt. Skal vi også få.
gør sgu... Bygger det op af sten. Det skal holdes op af sten. Der. Så har vi noget udsigt her. Dejligt. Det er jo her, solnedgangen kommer, så jeg skal også have et stort vindue. Ja. Noget godt her. Ikke rigtigt. Så det var bare et normalt vindue. Med kat. Skal jeg lave sådan noget mad? Okay, den fuckede bare op. Der. Yes. Der er lige noget lys her. Fuck, hvor de grimme. Ej, jeg var sgu noget nakker den. Fuck, den er grim, altså. Bitch. Good tapping. Potato, man. Så har vi også til en kartoffelfarm. Så mangler vi i hvert fald ikke mad. Det er godt nok, ja. Der. Så skal vi... for her skal der også sten. Og jeg bygger selvfølgelig videre på huset, altså det skal ikke forblive sådan noget. Så ikke sådan noget. Ej, jeg gider ikke se den her episode, men et hus der for grim. Det er jo tak. Nej. Altså, jeg laver det flot, og ja, jeg opgraderer i hvert fald det, jeg kan på det, som, ja, det jeg kan, ikke? Så burde i hvert fald blive sådan okay at se på i slutningen. Eller, når vi nærmer os, ikke? Kunne være, jeg skulle få lavet mig en dør og få mig noget god nat søvn. Nu er det også snart dag. Yep. Okay. What the fuck is that? Fuck, det der, det er altså cute. Det er det. En zombie på en fucking kylling. Jeg har aldrig set noget sjovt. Jeg lyder ikke cute som ham, der dør af grin lige nu, men... Fuck, hvor det... Det er sgu da genialt, det der. Skal jeg prøve på noget? Hvor er den der hængt, eller høne der. Hvad fanden slår den? Fuck, nej, man. Skal der ikke.
Noget mere kul. Kan vi altså bruge. Vi skal også få lavet det der iron der. Og vi skal have hentet noget fucking sand. Det gør vi. Skal lige have en skovl sådan. Der. Skov. Interessant. Skal lige have den der. Jeg håber sgu ikke at lyden den er for høj den her gang, fordi det var fandme noget dårligt sidst. Men I må lige skrive i kommentarerne, hvis der er noget, som jeg kan gøre bedre. I skal selvfølgelig have det bedste af det bedste, det er klart. Nå, det var sgu bare min søster. Skal lige... det var sgu... Ja. Jeg er ikke snart færdig med det fucking lort, altså. Nå, vi kan lave også nogle kister i mellemtiden. Nå, der er lige til 2 endnu. Dejligt. En der, en der. Det ser da godt ud. Boom, yes. Og så skal vi bare lade vinduer til vores flotte hus her. For sgu da næsten nok gas med at se på. Vi har ikke engang fået lavet tag, men fuck det. Nå, det må vi også få gjort. Yup. Tag. Fuck. Fuck. Nu er jeg altså ikke, hvad skal man kalde det, verdensmester i at bygge huse, så jeg må, ja, altså, det bliver ikke det bedste det her, det kan jeg sgu være lige indrømme allerede nu.
Men det bliver i hvert fald okay, håber jeg. Så som I kan høre, så er jeg selv rimelig uklar over, om hvordan det kommer til at se ud, men jeg håber selvfølgelig på det bedste, og så ja, så må vi se, hvad det bringer os jo. Altså, det ser ikke dårligt ud. Det ser sgu heller ikke særlig godt ud, må jeg sgu indrømme. Men det ser okay ud. Så, ja. Yeah. Det her, det kan man sgu godt bruge i det. Må jeg sgu. Jeg kan i hvert fald godt bruge i det. Så ved jeg ikke mere, altså. Om I er sådan problem, bare addition, eller om det bare fair nok. Men som I nok allerede kan se, så bliver det ikke det sjoveste i de her første episoder. Skal jeg lige have bygget huset og minet lidt, og så ja, så skulle det i hvert fald gerne være værd at se på. Lige nu her til ja, det er ikke det allerbedste, det vil jeg sgu godt til at indrømme. Men det er fair. What? Okay. Tænk lige, du skal ikke snyde mig for en sten. Fuck. Det gjorde den så alligevel. Og vi venter. Og vi kigger. Dejligt ser det ud. Delikat. Og jeg kan lide det. Så vil jeg skyde på væsent. Fuck. Hvad laver jeg? Hvorfor fuck gjorde det? Jeg er sgu lidt stiv en gang imellem, kan jeg fornemme. Der. Så laver vi 2. Nej, det gør vi ikke. Kan vi se, hvad jeg mener? Pisse, altså. Og vi skal lave os en farm. Synes jeg. Måske nok nogle mobs. Ved ikke. Ikke umiddelbart til det lige nu.
Ja. Så har vi et par aflange huller. Hvad skal vi så med det, tænker jeg? Ja. Vi tager noget jord i de aflange huller, og ved siden af der laver vi nogle nye aflange huller, og så hælder vi sgu noget vand i der, og så burde det godt blomstre. I think. Nå, vi skal også bruge noget seeds. Ja, vi er allerede der. Tre seeds. Vi har ikke brug for det. Så kommer vi til der. Ja. Det passer meget godt. Kan lige tage en ekstra, så er vi 30. Ja, så lad os bare komme op og få bygget den fucking farm, altså. Yep. Sover sgu lige lidt, så kan det være det bliver lidt lysere på et tidspunkt, hvis vi er lige. Mangler stadig det der fat iron der. Bare en til, kommer den. Det var underligt. Der er en eller anden underlig lyd i mit head. Jeg kan ikke lide det. Lækkert, så er der bare vand lige siden af. Vi mangler da ikke noget kul, altså. Vi kunne bruge noget iron, hvis det var. Kul, det er vi skulle ved at have egentlig nok så meget af. Hvis jeg selv skulle sige det. Og det skal jeg. Og vi fik 27. Det er sgu fair nok, altså. Det prøver at gøre mig i går. Ja, det var den sidste, vi skulle bruge her. Nu skal vi bare ind og lade os en ho. Fucking ho. Yes.
And a fucking hoe. Yes, så er vi kræfter med. Wait, okay. Vi så bare den der først på mørken. Kamsa. Vi har kun en tilbage. Nå, der var en der. Yes. Så venter vi bare. Vi kunne eventuelt lave sådan en mine. Kunne vi? Kunne vi det? Ja, det kunne vi. Jamen, så gør vi det. Ja, det gør vi. Fucking mere kul. Hvad sker der? Ja. Så her senere, rigtig meget senere. Det er nok lidt for tidligt at snakke om det nu faktisk, men ja, det kunne da være sjovt at lave en lille by ud af det her, eller lave en mur rundt om, eller et eller andet fucking sindssygt stort noget. Det skal bare se awesome ud, altså, så er jeg faktisk ligeglad. Så længe det er awesome, så er min tilladelse. Yes, sir. Nå, der var 2 stykker der. Jeg synes altså, vi er ved at få lidt for meget kul. Det er ikke nok, jo. Der var ikke så meget iron der. Yep. Jeg vil sige tak for den her gang. Håber I følger med i mit net. Okay. Håber I følger med næste afsnit. Vi ses. Mit navn er Shock Gaming, og ja, hej hej.